Hej og velkommen til denne debat mellem Socialistisk Arbejdsavis. Brundtland-rapporten er for kort tid siden blevet underskrevet. Dog er der allerede modstand. Mit navn er Jens Peter Koldborg. Jeg er fra Socialistisk Arbejdsavis og har netop skrevet artiklen Klodens overlevelse. Jeg mener, at rapporten er en naiv tro på en fælles fremtid. Mit navn er Gro Harlem Brundtland. Jeg er formand for World Commission on Environment Development. Jeg mener selvfølgelig, at rapporten er en begyndelse på bæredygtig fremtid. Jens Peter Koldborg, hvad bygger du din kritik på? Der er mange kritikpunkter. FN har lavet denne rapport til deres egen fordel, og desuden er der slet ikke lagt nok vægt på det, det hele handler om, klimaet. Vi har tilgodeset alle sider af klimaet i denne rapport, men vi bliver nødt til at konstatere, at dette problemet ikke er helt gratis at løse. En stor del af det handler om økonomi. Gro Harlem, er det korrekt, at rapporten til dels er til jeres egen fordel? Bestemt ikke. Det er ikke let at få stablet sådan en aftale på benene, og noget må vi have gjort rigtigt, for aftalen er underskrevet. Jens Peter, er det korrekt at døbe rapporten som kapitalismens forsatte fremtid? Ja, det er helt korrekt. Og rigtigt. Det hele er bygget på noget økonomisk. Det er derfor fortsat kapitalen, som har magten. Tak for i aften.